buffet, man. Jeg har aldrig været, mere mæt i mit liv. Det falder du ikke på mig. Jeg har juletrøjen på. Jeg har det så varmt. To whisky. Jamen, det er ikke voksne mænd, ja. Jeg har det så varmt. Det falder du ikke på mig. To flasker rom. Jeg ved, om der kommer promopacks i dag. Altså, hvis promopacksen ikke er kommet, så kommer det ikke. Så lige hej til mig for Kretsch, okay. De tue på håndet. Ej, det er stemplet. Det er Tivoli-stemplet. Tivoli-stemplet. Jeg fatter ikke, hvor varmt det er, mor mand. Jeg fatter det ikke. Så vi er lige McDonald's først, og så er det buffet nu, fordi at vi skal have lidt mad, jo. Altså. Vi er på Dalle Valle, bror mand. Er det til mig, det der? Nej. Men der er kinesisk, jo. Altså, jeg kan ikke få den her, så går du op og tager en til. Nej, sgu da. Jeg prøver. Jeg har trøjen på. Ja, men okay. Skal du snakke med chatten, eller hvad? Ja, okay, det skal du. Du skal også sige, du æder på content. Du kan ikke engang sige noget. Det kan vi skal rykke lidt. Det kan vi skal rykke en gang. Hvad er det? Så er det for tæt på babyerne. Eller er det for tæt på de andre? Vi rykker lidt, ikke? Så vi giver lidt plads til dem, fordi vi er lige gang med det der TV-show, ikke? Vi er på date, tæt lys. Majs, det må være et signal, faktisk. Var det salatbiksen misset, eller? Jeg nåede ikke engang kigge på alt det her navn. Seriøst, så hver gang. Jeg nåede ikke engang kigge på alt det her. Helt legit. Majs, jeg har ikke taget oliven. Der er kun én oliven. Og det er fordi, at jeg ikke... Ja, det er bare herover til. Det var fordi, at jeg brugte det. Ja. Der er en, der spørger, hvem du er. Det er mig? Ja. Hvem jeg er? Ja, det er en eller anden part. Og jeg tror, en streamer i GTA Apple. Hvad hedder han? Razor Facts. Nå, så han spørger, hvem du er. Nå, jeg er Emil. Razor kender mig godt. Hvad kalder han dig? Hvad? Hvad kalder han dig? Nå, så han kender mig godt. Nå, jeg tror, han sagde, han kalder dig komme. Det er sgu også. Ik? Jo. Hvor meget skal jeg til, for at du råber skynd jer væk, Niel? Ja, det kan jeg ikke råbe. Hvad så, Race? Du skal ikke råbe, mens jeg er her. Seriøst, jeg nåede bare op. Ja, der var så meget mad. Seriøst, det er jo content, det her jo. Altså, man kan spise... Det er jo legit, jo. Men det er bare en time. Altså, jeg prøv at se min tallerken. Jeg nåede ikke engang noget.
Hvorfor har du ikke taget nuggets? Jeg nå, altså, jeg har ikke plads til det. Du kan bare stille den op i dit glas. Okay. Fed trøje, tak. Hvor er min drikke? Ja. Skål, gutter. Tryk lige et i chatten, hvis du drikker en bajer lige nu. Et i chatten, hvis du drikker en bajer lige nu. Mig sådan sidder og spiser. Eller bare det. Nej, okay. Kristne. Og kan vi lige ændre gamet til food and drink? Game, food, og så mellemrum, and. Altså udrød det der, det der tager overtime, og så mellemrum drink. Kan vi ændre, game til det? Fuck, hvor lækker Christian Mist, seriøst. Du er så lækker. Vi drikker noget sølv. Tak for det, Christian Mist. Og så når vi er færdige her, så skal vi ud i bevægelse igen, ikke? Hvad er planen så? Efter det her, hvad så? Souvenirs? Mm. Og så en jodbejer. Og så altså chat, hvad er klokken? Jeg siger ikke noget. Jeg ved ikke, om du kan sige mange, gutter. Hvad er klokken, gutter? Vi kan ikke sige mad, der er ikke noget at gøre. 19.15. Du går klokken 22, ikke? Ja. Oh. Rigeligt med tid. Ja, vi har 3 timer tilbage. Så næste gang, så er det hele natten med blæb. Er det rigtigt? Ja, altså, jeg skal bare en køremulighed. Ja, ja. Fordi mit sidste tog, det går. Jeg tager bare toget sammen med dig. Ja, men sgu da ikke, når toget det går det sidste kl. 0. Husk krav er jo. Det fik ikke noget, nej. Det fik hjemme sammen med vores datter på 5 måneder, ikke? Fife og datter kan komme med på tur. Fife? Ikke Fife. Fife. De kan komme med på tur næste gang. Så du på stream? Så du, hvor jeg siger til hende, lad mig sige mit navn. Så du det? Til Fife? Nej, til jeg var ved at købe det der årskort der. Du siger til hende. Jeg kan ikke sige mit navn. Det er bare så sige mit navn bagefter. Seriøst? Ja. Du er jo ude, eller hvad? Nej, det er fordi hun er ikke vant til nogen streamer længere. Du kan ikke sige mit navn. Nå, ja, okay. Det er sygt. Vi lige går ud af Tivoli, gutter, for at gå på Dallevada. Ja, jeg skulle sige hej for ham der. Kode, Flixi og Credix. Ja, hej. Men det er som om, man ikke er lyst. For jeg har sagt hej 3 gange. Meget? Ja. Vi kan godt køre en 20.000 kalorier challenge på Dallevalle en anden dag. Ja. Nemt. Jeg skal op og ramme salatbaren bagefter. Ja. Det skal jeg. Jeg elsker salat. Jeg elsker alt, der kan spises. Det er derfor salaten, hvis han er mottet, eller? Ja. Altså, salaten missede salaten hovedet først. Skal vi nok salaten mis. Ja. Og så Christen missede Christen Morten før. Skal vi nok til Christen mis. Morten. Ja. Hvorfor er jeg ikke mott? Fordi August, du er fuld baby i virkeligheden, jo. Jeg havde regnet med, at han kom med sin okay, Plaske. Plaske, hvad er du sendt? Plaske, bare sige det her. Plaske, er det hemmeligt eller hvad? Er det hemmeligt, Plaske? Du er jo mega generet, August. Jo. Fuck dig med. Så sig det, Plaske. Kan du bare skrive det i chatten, Plaske? Hvad vil du gøre? Så bare sig det, Plaske. Ja. Jeg gør det. Whisper i mig. Kan jeg se Whisper? Ja, Plaske skal sige noget privat til mig, som jeg skriver til dig. Det er sikkert noget med damer og sådan noget.
buffet, gutter. Lad os ikke lige finde en til nogen. Åh, jo, du kan have en. Det er rigtig august. August. Nu oplever du dog den. Der er masser af kød, vi skal have efter, nu er det blevet. Nå. Ja, ja. Det er lige meget flaske. Det er lige meget flaske. Jeg klipper mit fornavn, sklap nu af. Hvad hedder du til fornavn? John. John? Jeg havde regnet med... Skal jeg fortælle, hvad jeg hedder, eller hvad? Jeg havde regnet med Peter. Skal vi skrive det? Ved du det ikke? Mm-hmm. Ved du ikke? Nej, jeg har aldrig nogen tænkt på det at vide, jo. Det er det rigtige. Jeg var lige ligger helt den her bort på YouTube, gutter. Der er en, der gerne vil have, at du skulle lægge på. Hvad? Der er en, der gerne vil have, at du skulle lægge på. Altså på YouTube. Og jeg mokker jer. Ja. Fuck jer med. Du skal røbe at have salat. Ja, ja. Så vil jeg ikke gå endnu, jo. Shit, man. Nu fatter det ikke. Jeg så det, jeg spiste lige 10 cheeseburgers, så det er cheeseburger inden også. Det er jo det, jeg siger. Åh, jo, men vi er. Jo, men ja. Jeg er ikke sådan, jeg bare går ikke ud i, vi går stadig med jo og spiser. Ja. Ja. Altså. Jeg sidder bare og spiller pizza, når vi er, man er ude, så er man ude, ikke? Ja. Så tager man det på, jo. Men med de skridt, vi har gået indtil videre, der har vi ikke taget på. Ej, jeg har også gået mange. Men jeg er også fuldt fed. Hvad skal du spise næste gang? Jeg kommer til at tage for meget karry, da det er så smadret resten af maden. Jamen, det tror jeg kun nu her. Mm. Men jeg ved det ikke. Du er da ikke færdig efter en portion, er du sådan? Nej. Jeg skal i hvert fald have mozzarella og ost igen. Ah. Et kæmpe lager, ikke? Oste. Det er sygt koncept, det her, mand. Prøv at kigge. Det er bare til. Der er også mange. I Hillerød, det der, hvor jeg plejer at tage, det ligger tættest på, der er også altid virkelig mange. For det er billigt, ikke? Og man kan bare blænde sig, ikke? Ja. Vi har på alle fald. Jeg er fuld med alkohol. Vi fatter det ikke. Jeg spiser også mega meget slik inden, sådan store... Okay, for 105 kroner slik inden, jo. Sådan store... Jeg synes, jeg godt afgået at sige noget om, at du har spist slik også. Ja, jeg spiser 2 slik. Så gav jeg 4 til de andre gutter. Jeg er så med, så mæt. Kæmpe stænger. Jeg er helt gutter. Hvad vil I gøre? Du bærer ikke persillesauce eller sådan noget. På det her? Ja. Jeg har ikke været så lidt i mit liv. Men jeg skal sidde her mere. Altså, er vi ude eller hvad? Ja, altså, jeg har ikke fået den lejlighed i halvt år. Nu er jeg endelig ude. I halvt år? Jamen, altså. Sådan er det, når man er det eftertragtet af jer. Fatter det ikke? Jo, du har sgu da, når du arbejder i Netto, så forlader du den lejlighed. Jeg bliver hentet bilen, ikke? Jamen, okay. Altså, jeg arbejder hjemme i Netto, så jeg kører sådan noget. Nå, så lige hen over køkkenbordet kører du lige i varerne. Det hedder Feffe, ikke Fefe. Feffe? Feffe. Med æ. Eller ligesom hvis man udtaler det. Ja, ligesom æ, ikke? Feffe. Feffe. Hun er kineser, jo. Det hedder ikke mod lort, det er lige længere. Hun tror, at min datter hedder Kubi, jo. Kubi. Det lyder som sådan en teletop. Hun har rigtig navn, men det er her. Ja, det er ikke navn. Altså, Feffe hedder Feffe, det er ens rigtig navn. Det er ikke noget. Nej, det er ikke fake, det er ikke fake. Nej, det er rigtigt. Feffe hedder Feffe. Nå, hun kan godt blive retsforfølgt. Hvis nogen lige sløjner op. Det er for meget kreje, mand.
Faktisk en tyk i chatten. Faktisk en tyk i chatten, hvis jeg skal spise for meget i dag. Ja. Jeg kommer til at tage for meget kaj, men det hele smager kaj. Så streamer man bare ud langs. Så bruger man måske 2 kroner på stream. Tjener man 0 kroner, så går det lige op. Så går det lige op. Det er reklamerne, der gør, får det til at gå op. Og man kan også spise den burger. Det gør du bare. Ej, ikke oven lige nu. Der var også vegansk burger. Skal du ikke have mere mad? Jamen... det er ikke rigtigt. Ikke mere? Ikke rigtigt. Okay. Jeg venter lidt, vi er jo ikke gået endnu. Vi er ikke gået endnu. Ej, altså, min hjerne er flot, min hjerne er flot, men jeg er der. Og... jeg har lige så godt. Hvad vil du gøre? Du fatter ikke. Du er så bedst til bajer, jo. Det er klart. Skål, brutter. Ind i tjælen, vi strikker business. Vi strikker bajer. Klem, du er her ikke, Klem. Klem, jeg siger, spis noget. Har du bil at køre på? Ja, det har jeg. Ind i tjælen, vi strikker bajer lige nu. Der er en, der skrev et. Yes, jo jo. Hils Emil fra Dons. Fra hvem? Nå, det er... Dons okay. Nøgle. Hej Mikkel. Så kører man videre langt, ikke? Så i stedet for 4 seer, så har man 1000 i frem, så har man måske et par år, så har vi 1000, ikke? Og så ser det godt ud lige pludselig, ikke? Så donerer de hele tiden. Jeg kan ikke sige, at de jeg tror, at de donerer måske, når jeg kommer her, måske en 20'er. Det er en trøv, du skal. Og så går det lige op, ikke? 20 kroner, det dækker ikke engang den øl der. Okay, jeg fik 18 sovs i vores. Ja. Men jeg giftede også i dag. Var det ikke i dag? Nå, det var dig. Ja, og Chris. Giftede du også? Hvad? Ja, jeg giftede også. Og jeg soppede. Soppede og giftede, seriøst? Ja, og Richard giftede, og der var en mere, der giftede. Men du siger, du får ikke dine penge udbetalt. Så får du under $100. Ja, jeg tjener, hvis jeg er heldig, 30. Altså, har du nogensinde... Ja, en gang har jeg fået den her til. Altså, så du har ikke haft en måned til gode? Ja. Altså, jeg fik 700 dengang, hvor det var, jeg fik modet til. Okay, så du var lige på grænsen? Ja. Okay. Ja. Ja, men det er jo ikke nemt, du spiser mig. Du styrer ikke så tit, jo. Så de der 5 soft blev han giftet den dag, dem har du faktisk ikke fået de penge? Nej. Ja, men der er også en, der har siddet og doneret 1 krone 2 gange. Hvor jeg sådan, hvad fanden skal jeg bruge det til? Jeg får jo ikke noget for det. Så nu er der sat den op på minimum 5 kroner. Og donate? Ja, ellers så får jeg ikke noget ud af det. Nej, altså donate skal stå minimum 15. 15? Ja. Ej, sgu ikke, når man er så lille som jeg er. Jo, fordi den trækker jo. Paypal trækker jo. Ja, men det trækker kun 3 kroner eller sådan noget. Hvis man donerer 5 kroner, så får man 2 kroner. Jamen, det skal den anden på den her. Det er rigeligt til mig. Nej, den anden på den her. Det er den på 15 kroner. Fordi hvis den er på 15 kroner, så får du 12 og sådan noget, ikke? Så får du 13 kroner eller sådan noget. Og så det er lige meget for dem, for at du er 15 og 5 kroner, det er det samme for dem. Mm. Det tror du, det er det samme for dem. Ja. Det bliver du nødt til at forstå. Der er business. Jamen altså, hør efter, hvad jeg siger. Det er lige meget for dem, fordi sop koster 40. Okay? Mm. Så det er altså lige meget for... Der er ikke, altså... Heller ikke, de ikke donater. Donater 5 kroner, 5 kroner, det er lort. Du får 2 kroner, hvad mindre du? Det er sgu da fedt nok at se, der står penge på ens paper. Nej. Kom nu. Nej, det er det ikke. Altså. Det er bedre, at I donerer. Altså. Du kan godt donere 5 eller 5 kroner på MobilePay. Det er fint nok. Men ikke 5, minimum 10 så på paper, altså. Jeg har ikke sat min MobilePay til. Fordi det er mit eget nummer. Jeg har ikke sådan et taltidskort. Nej, okay. Okay. Altså, du er nødt til at sætte den ordentligt. Du bliver nødt til at tænde streamen. Altså, hvis du skal have gang med streamen, så må du tænde den jo. Ja, men det er mit internet. Min stream, den er ikke super mega god fremtid, men den er der. Så det er, jeg lever på, at den er der. Den er tændt nu, jeg sidder bare fed, ikke? Nu sidder du 8 timer af en baby, eller hvad, i FIFA? Ja, ja, altså den er der, så nogle gange så sviner jeg nogen, så kommer nogen af, så får de lige op, de sviner, du. Jonas, B.S.G.